Med multiplikation så forstås i virkeligheden en avanceret form for addition. Har vi gangestykket 3 gange 4, så giver det 12. Det gør det, fordi vi har 3 gange 4-tallet. Så skriver jeg mit 4-tal op 3 gange, så har jeg i alt 12. Billedligt, så kunne man, hvis vi for eksempel tager noget som æbler, så kan vi forestille os, at vi har 4 æbler. Det har vi også her. Og det har vi også her. 4, 8, 12. I alt 12 æbler. Nu er det sådan, at vi kan, at multiplikationen den er kommutativ. Det betyder, at faktorernes orden er ligegyldig. Det vil sige, vi kan bytte om på multiplikant og multiplikator, og værdien vil stadigvæk være det samme. Derfor så kan vi skrive, at 3 gange 4 er lige med 12, og det er også lige med 4 gange 3. Vi skal dog forstå noget andet i det her regnestykke her. I det her regnestykke, der forstår vi, at vi har 4 gange et tretal. Det vil sige, at vi har vores tretal 4 gange. Og hvis vi skal lave det billede lidt igen med æblerne her, så har vi de 3 æbler 4 gange. Og der er lige mange på hver side af ledestrenget. Hvis vi nu skal lave nogle lidt mere komplicerede regnestykker, altså man kan sige med de små tal her, de små tabeller, så er det rimelig lige til. Har vi et lidt mere kompliceret regnestykke, som det her, 27 gange 356, så kan det være lidt svært lige at billedliggøre det med æbler for eksempel. Eller det kan være svært at tage 27-tabellen eller 356-tabellen. Så kan vi til gengæld dele tallene op i ener og 10'er og i 100 for at bedre kunne forstå det. Så vi kan forestille os, at vi har et linjestykke her, som er 356 lang. Så ortogonalt nedpå laver jeg et andet linjestykke, som er 27 langt. Jeg tegner lige de parallelle linjer, så det vil sige, den linje, der er herovre, den er også 27 lang, og den linje, der er hernede, den er også 356 lang. Jeg vælger nu at inddele det her linjestykke, og dermed også det andet, i 10'er og i 1'er. Så her, der vil jeg sige, at der er 20 langt, og her, der er der 7 langt. Det her det inddeler jeg også i 1 og 10'er, og så også i 100'er. Der vil jeg sige, at det her linjestykke, det er 300 langt. Det her linjestykke, det er de 50 langt. Og det sidste her, det er 6 langt. Hvis jeg nu tager alle mine 3 linjestykker, 300 plus 50 plus 6, så får jeg de i alt 356. Og ligeledes her har jeg mit linjestykke på 7 og mit linjestykke på 20, så giver de sammen de 27. Jeg kan lige lave min tuborgklammer her igen også. Og jeg lægger det over i. Det her det anskuer jeg nu som nogle rektangler, som der er okay nemt at finde arealet af. For eksempel det her lille her, det er jo 6 på den her led og 7 på den her led. Det vil sige, at den lille kvadrat her, den er altså 6 gange 7 lang. 6 gange 7,
det er 42. Det her rektangel her, det er 50 langt her, og det er stadigvæk 7 langt her. 50 gange 7. Man kan måske lige huske regnereglen med, at hvis man ganger med et 10'er-tal, som har 0 ener, så kan man holde for de 0 ener, og så sige 5 gange 7 det er 35, og huske at sætte nullet på igen. Det var de 35, og med 1 og 0 på. Den samme regel kan selvfølgelig også gælde her for 300. Nu holder vi bare for de 2 nuller, husk at sætte den på bagefter. 7 gange 3 er 21, og de 2 nuller på. Det store her, det er 20 på den led, og 300 på den led. 2 gange 3 det er 6, og vi skal huske 10 og nullet, 10 og nullet, og 100 nullet her. Arealet af det her store rektangel, det er altså 6.000. Den næste herovre har vi en længde på 50, og en længde på 20. 2 gange 5 er 10, og vi husker de 2 nuller på. Så har vi det sidste her, som har en længde på 6, og en højde på 20. 6 gange 2, det giver 12. Og vi skal have det sidste 0 på herovre. Nu har vi altså arealerne af 6 forskellige rektangler her. Hvis vi tager arealerne af alle sammen, så vil vi også have arealet af det helt store rektangel. Så dem her, de her 6 tal her, dem vil jeg lægge sammen. 6.000, 1000, 2100. Vi har haft de 3 tal her. 350, 120 og 42. Læg mærke til, at jeg har placeret ettertallene under etter, 10'ere, 100 og 1000 under deres respektive pladser. Den første række her, en masse 0 og 2, det giver 2. 5 og 2, det giver 7. Og 4 oveni, det giver 11. Vi sætter 100 i mente her. 100 og 100 og 300 og 100. 1, 2, 3 og 6. Ingenting i mente. Og de 600 eller 6000 plus 1000 plus 2000. Det giver 9000. Vi har altså vores regnestykke her om 27 gange 356. Det giver 9612. Så er der rigtig mange forskellige algoritmer til at nå frem til det her. Den her, den er ret lang og ret besværlig hver eneste gang, at vi skulle lave det, og hvis vi skulle lave vores fine tegning her. Så jeg viser jer en algoritme, som I kan vælge at bruge, eller I kan finde jeres egen. YouTube er spækket med dem. Jeg tager igen mit regnestykke. Jeg vælger at sætte en streg under her. Og det tal, jeg vil gange på her, det er de 27. Så først så opdeler jeg tallet 27 i 2 10'ere og 7 enere. Jeg starter med at gange enerne på 356. Jeg siger 7 gange 6, det er 42. 2 og 4 10'ere i mente her. 7 gange 50, det giver 350. Og med 4 oveni, så er vi oppe på sådan noget. 7 gange 3, det er altså de 3 tal, der står her. Det giver 21 plus de 3, så er vi oppe på 24. Nu har jeg ganget 7 med 356. Nu vil jeg gerne gange 20 med 356. Og jeg husker min regel med, at jeg kan sætte et 0 efter, når jeg har ganget 2 med tallet. Så jeg starter med at skrive mit 0 under en af pladsen. 2 gange 6 er 12. 2 gange 5 plus 1, det giver 11. Og 2 gange 3 plus 1, det giver 7.
Jeg lægger nu mine to tal sammen, altså 7 gange 356 og 20 gange 356, og får 2, 11, 6 og 9. Præcis det samme tal, som jeg fik ovenfra. Det her det er altså en måde, at man kan gange på. Der kan nu nogle gange opstå et problem med, hvis man skal gange decimaltal med hinanden. Men det vil jeg lave en ny video om.